Velkommen til. Nu skal vi til mod Curitiba, hvor vi skal bruge den næste uges tid. Vi skal nu med en 10 timers natbus, og vi håber, vi kan få sovet noget. Vi har i hvert fald fået nogle meget dejlige pladser, og der sidder ingen foran os. Så det håber vi kan, og så glæder vi os ellers bare til at komme frem. Vi er nu ankommet til Curitiba. Vi er noget trætte, men der er lige nogle timer, inden vi kan komme ind i vores Airbnb. Så vi går lige lidt rundt her i byen og skal hen og have noget morgenmad. Og så ser vi ellers bare, hvad der sker. Vi fik spist morgenmad på McDonald's. Det var mega lækkert. Og nu er vi på vej hen til så Japanerpark. Hen og se den, mens vi venter på vores lejlighed. Airbnb. Så er vi kommet frem til parken og lige købt et par cola. Skål på det. Skål. Nu er vi ankommet til vores Airbnb. Vi skal tage ind og se, hvordan det ser ud. Så har vi fået åbnet. Wow. Okay. En lejlighed, mand. Vi er den blære nok der. Ja. Får lige lukket den her. Der er simpelthen lige et køkken herovre. Rigtig fint køkken. Stort køleskab. Skabe. Vaskemaskine her. Og ovn. Og så har vi en dejlig sofa. Dejlig stor fjernsyn. Jeg er allerede ved at pakke ud her. Og Anton er ved at pakke ud. Herinde har vi god stor seng. Wow. Vi åbner op her. Og badeværelset herinde. Det er også dejligt stort. Her skal vi så bo den næste uge. Det bliver fedt. Nu er vi lige faldet godt til her i lejligheden og været ude og købe lidt ind, så vi har noget til de næste par dage. Og her i aften, der har vi planer om måske at se den nye Captain American film. Og det glæder vi os til. Meget. Vi var i biografen i går og se Captain America, og det var ikke sådan, fordi den var så sønderlig god igen. Men så i dag, der var vi meget trætte, så vi sov indtil middag, og egentlig brugte det meste af dagen i sofaen. Vi var lige ude og løbe en lille tur, og kom så også rimelig hurtigt tilbage igen. Og nu har vi bestilt pizza, og han sidder klar her, og så skal vi se noget film. Det bliver hyggeligt. Så er vi klar til en ny dag. I dag der skal vi starte med at ned til en park, der hedder Park Tangua, som skulle være rigtig, rigtig flot. Men først så har vi set, at der er sådan et eller andet gademarked herude foran vores lejlighed, så det vil vi lige ned og tjekke ud først. Vi blev færdige nede ved det lille marked, og nu er kommet herud til parken, hvor vi lige skal have en god tur rundt. Og det ser rimelig flot ud herfra.
Nu går vi lidt rundt herinde i parken og kommer hen til de her forladte bygninger. Vi ved ikke sådan helt, hvad det er. Vi havde set den grotte der fra den anden side, men der var man desværre ikke komme ind. Fordi der er risiko for, at stenene falder ned. Så sådan det. Nu er vi færdige ved den første park, og på vej hen til sådan et operahus, som også skulle være rigtig flot. Så vi ses der. Nu er vi simpelthen kommet ind til det her operahus, og det er et virkelig flot sted. Der er lidt live musik. Der er en kæmpe glaskuppel her, hvor operaen så er inde. Og så er der flot natur rundt om. Vi blev færdige ved operaen, og nu er vi kommet hen til en anden park, som er endnu flottere. Det er Botanisk Have, og det er sådan et af kendetegnene på Curitiba, som er den by, vi er i lige nu. Nu sidder vi lige her på en dejlig bænk, slapper lidt af her i Botanisk Have. Vi har lige været oppe ved den store glaskuppel, og så noget, der hed Four Seasons Gallery, som var noget, hvor de tegnede blomster og planter. Og det var de ret gode til. Vi blev færdige i Botanisk Have. Det var meget flot. Nu er vi på vej hjem, tilbage til lejligheden. Og så tror jeg bare, at vi skal have en stille og rolig aften. Nu er det blevet næste dag, og vi er på vej hen til en park, hvor vi tror, der er nogle fugle. Og derefter så skal vi hen til et marked inde i midtbyen. Så er vi kommet hen til det her marked. Nu skal vi se at se, hvad de har forskellige boder. Det ser indtil videre rigtig spændende ud. Vi blev færdige henne ved markedet. Nu kom herind i parken, og vi går lidt rundt. Vi blev færdige med at gå rundt hen i parken, og nu på vej hen til et museum, som vist skulle være meget spændende.
kommet hen til det museum, vi skal ind og se på. Det bliver spændende at se, om vi overhovedet kan forstå noget derinde, eller det hele det på portugisisk. Men det skal nok blive spændende i hvert fald. Der var faktisk meget på engelsk, så det var noget af en succes at være inde på det museum. Der var godt nok også lidt mærkelig kunst, men der var noget for alle, tror jeg. Efter vi havde været på museum i går, så var vi på en vildt lækker italiensk restaurant, hvor de sådan kom rundt med maden. Så kunne man bare sige ja eller nej til de forskellige ting, de kom rundt med. Så sådan lidt buffetagtigt. Det var rigtig lækkert. Så kom vi ellers herhjem og slappe af. Og nu bliver vi snart hentet af en guide, og så skal vi imod et tog op i nogle bjerge. Der kom lige en konduktør hen til os og begyndte at snakke portugisisk til Jeppe, så jeg forstod ikke så meget, men han ville jo gerne have, at vi fulgte med, og så fører han os ind i en anden vogn, hvor vi kan få lov til at sidde i venstre side, som sådan er den gode side, når man skal køre i toget, for det kan man se meget mere. Og så er det bare meget mere luksussteder, og jeg ved ikke helt, hvorfor vi fik. Jeg forstår det heller ikke. Men vi klager ikke. Vi blev færdige med togturen. Det var rigtig god. Det var godt nok smukt. Og så har vi lige været herinde ved siden af og spist frokost. Det var også meget lækkert. Mega lækkert. Og så skal vi hen til et eller andet sted her bagefter. Og jeg ved ikke helt, hvad det er. Vi kom godt hjem efter en dejlig tur i dag. Og nu skal vi tage i seng, fordi vi skal tidligt op i morgen for at komme med en bus. Nu er klokken snart ved at være 6.
og vi skal snart med en Uber for at komme mod busstationen, og så med en bus derfra mod stranden. Ses der. Nu er vi kommet frem til den her strandby. Vejret det går nok ikke lige strandvejr i dag. Det drypper lidt, men der skulle gerne komme noget sol her senere. På vej ud at bade, selvom det regner. Men altså, vi skal ud og bade i dag, så nu er det bare ud og afsted. Ja. Vi bliver både ligegyldigt hvad. Ja, lige præcis. Altså, nogle fede nok bølger herude. Nu blev vi færdige med at bade her. Det var godt nok sjovt. Det er sådan en rigtig surfersted, så bølgerne de var bare høje. Vi blev kastet rundt i bølgerne. Nu er vi lige på vej for at blive skyllet, og så skal vi noget andet tøj. Og så finder vi noget frokost på et tidspunkt, inden vi så skal ud mod en ø, der ikke ligger så langt derfra, hvor vi tror det er ret flot. Vi fik spist en dejlig lækker frokost, og nu sidder vi så ombord på en båd, som gerne skulle tage os ud på den her ø, Ilha do Mel. Ses derude. Så vi kommer ud til øen. Det var en smuk tur. Prøv lige at se det herude. Nu er vi kommet i gang med en trail. Den er cirka 4 km herude på den ene af øerne. Og vi tror bare, det bliver mega flot. Når vi lige får drukket lidt cola, og nu skal den her festning heroppe. Nu er vi lige kommet ind i det her rum her ved den her fest, og der er sindssygt meget ekko herinde. Prøv at høre. Jeg drikker møller. Det er helt vildt. Inde på den her festning, der var der en guide, som kunne en lille smule engelsk, og han anbefalede, at vi tog en lille sti op, fordi der ville være en ret god udsigt. Og der er nogle flotte kanoner heroppe, så det er meget fint. Og så er der noget af en flot udsigt. Vi fik badet lidt mere og spist noget aftensmad, og så fik vi ellers lidt travlt med at komme hjem. Og nu er vi så kommet hjem og er meget trætte, så nu går vi i seng. Vi er nu blevet færdige her i lejligheden. Lige fået pakket særne sammen og ryddet op herinde. Og nu skal vi til at videre. Og først så tager vi hen i en zoologisk have, og så skal vi ellers med en bus videre mod Rio. Så er vi kommet ud til den zoologiske have herude, og det er vist gratis at komme ind.
Så vi går bare ind, og så ser vi, hvad der kommer til at ske. Nu blev vi færdige herinde i Zoologisk Have. Der var godt nok mange vilde dyr. Det tog os lidt tid at finde de allervildeste, men vi fandt dem i sidste ende. Så nu er vi færdige her fra Zoologisk Have. Og nu skal vi snart tage mod en bus mod Rio, hvor der er karneval. Ciao, ciao.